Kendelsen er helt fremme, og han hælder ind til Kim Vilfort, og allerede efter 4 minutter 1-0 til hjemmeholdet. Brøndby havde efter den chokstart svært ved at komme ind i spillet. Her Bent Christensen, fækst til Henrik Jensen, der går selv. Og igen til Bent Christensen. Og en fejl i Brøndbys forsvar, og værsgo, siger Jan Bartram, scorer i Vildfors mål for Brøndby. Der finder debutanten Jens Madsen, der afslører overblik og fodboldforstand ved at servere til Ben Christensen. Værsgo, 5-1. Til Brøndbys forsvar, der i den hidtige kampe i første division kun har lavet 7 mål gå ind, er spredt for alle vinde. Så enkelt og rigtigt kan fodbold spilles. Frank Clausen får ikke hold i baggrunden til tilbageordning, og Clausen tøver. Lars Høgh en god skud går ud for at samle op, og der har vi så Bent Christensen, der med en 2-3 bold i mål og scorer sit turneringsmål nummer 18. Det er måske det vigtigste. Og Vilfort. Og Vilfort er med fremme og triller bolden ind ved siden af Lars Høgh og tager et enkelt træk, inden han behersket triller bolden over i det ene målhjørne. Altså 2-1 så er det Bent Christensen, der er helt alene med Lars Høgh. Og han scorer sit mål nummer 19 i denne sæson.